Hallo, hej, jeg kommer her. Jeg finder det er et krykke. Man skal lige bøde med das. Giver kongestotterne. Hallo, hej, jeg kommer her. Jeg finder en sko. Man skal lige bøde med das. Jeg skal give kongestotterne. Jeg kommer her. Man skal lige bøde med das. Så giver kongestotterne. Nej, jeg kan da hele det latinske alfabet udenfor. Det er kylmad. Jeg har ikke. Du er ikke væk. Hej, jeg er Jonas. Jeg kan industriteknik. Kylmad. Jeg har ikke. Du er ikke væk. Hej, jeg hedder Klod Hans. Hej Klod Hans. Det er kylmad. Og jeg elsker kylling. Så vil den rende fra en kreatisk stræk. Det skal blive mega godt. Jeg har til noget til at starte de, hvor jeg har brugt pandene punkten. Er det en købetøj med tyndkrabbel? Det er til helt måltid. Men hvor får vi dit recept på? Det er jeg i lommen. Jeg er så med, jeg kan spille det om det. Det kan jeg godt lide. Jeg vil dig til mig husmand. Når holdskaffen kysser mig.